Kasper, Superliga-premieren slutter 1-1 mod Sønderjysk. Hvordan var det derinde? Det var en hård kamp. Det var klart, det var vejret, det spillede også en rolle. Og vi fik løbet en masse. Og det er min færdeste til at kampen. Hvordan var varmen derinde? Hvordan prøvede den jer? Ja, men der var ikke så meget vind inden, og det var svært, når man var oppe i løb, eller så var nogle situationer med høj puls og sådan at få luft ordentligt og sådan, men det var ens forbækket. Første kamp er altid svært at vurdere på forhånd. Hvordan synes du, det var derinde i forhold til, hvad I havde forventet inden kampen? Jeg synes, vi i nogle situationer kunne godt have spillet lidt mere. Måske lige holde kuglen lidt, holde lidt ro på kuglen. Vi formår at komme under pres i stor del af kampen, hvor vi måske skal være til at lige stoppe bolden. Og stå ved det pres og få spillet bolden rundt og selv skabe pres. Var det en god start? Var det en dårlig start? Var det sådan en okay start? Jeg tror, at vi skal være okay tilfreds med de 1 point, fordi de havde også chancer, at de havde stålskud til sidst, blandt andet. Og selvfølgelig ville man gik efter de 3 point, men vi må tage det sammen med det. Tak for det.